Nu skal jeg fortælle dig en historie, som jeg har hørt, da jeg var lille. Og hver gang jeg siden har tænkt på den, synes jeg, at den bliver kønnere. For det går med historier, ligesom med mange mennesker. De bliver kønnere og kønnere med alderen. Og det er så fornøjeligt. Sådan indleder H.C. Andersen sit eventyr, hvad fatter gør. Det er altid det rigtige. Og præcis sådan er det gået mig selv med H.C. Andersen. Hver gang jeg tænker på ham, dykker ned i hans forfatterskab, i hans digte, romaner, rejseskildringer, hans erindringer, breve, hans tegninger, silhuetklip og hans eventyr. Ja, hver gang jeg bader mig i alle disse rigdomme, som han så rundhåndet har ladet os alle sammen få del i, så synes jeg ikke bare, at de bliver kønnere og kønnere, og at det er så fornøjeligt. Men jeg føler også, at jeg selv bliver rigere og rigere i sjæl, i sind og i hjertet. Det er som om, min verden udvider sig, at jeg bliver et bedre menneske. Gennem ham, der får man rusket liv i de sjunkne livsånder, i sine følelser. Det, man er så bange for at give frit løb. I Danmark er jeg født. Der har jeg hjemme. Der har jeg rod. Derfra min verden går. Du danske sprog, du er min mors stemme. Så sødt velsignet du mit hjerte når. Du danske friske strand, hvor oldtids kæmpegrave stå mellem æblegård og humlehave. Dig elsker jeg. Danmark, mit fædreland. Hvor reder sommeren vel blomstersengen, mere rigt end her, ned til den åbne strand. Hvor står fuldmånen over kløverengen, så dejlig som i bøgens fædreland. Du danske friske strand, med vilde svaners rede, i grønne øer, mit hjertes hjem hernede. Dig elsker jeg. Danmark, mit fædreland. Ja, jeg synes, at hvis man ikke har vidst det før, så ved man da nu, at dig elsker jeg. Danmark, mit fædreland. Helt enkelt, stort og smukt. Jylland mellem Tvende Have, som en runestav er lagt. Runerne er kæmpe grave inde midt i skovens pragt. Og på heden alvor stor, her hvor ørkenens luftsyn bor. Jylland, du er hovedlandet, højland med skov ensomhed. Vildt i vest med klittag sandet løfter sig i bjerget sted. Østersø og Nordhavs vand favnes over Skagens sand. Heden, ja man tror det næppe, men kom selv, bese den lidt. Lyngen er et pragtfuldt tæppe, blomster myldrer milevidt. Skynd dig, kom, om føje år, heden som en kornmark står. Sådan kan kun et udpræget øjemenneske, en maler, udtale sig. Så det er ikke noget under af Van Gogh, da han læste noget af Andersen, straks sagde, den mand må kunne tegne. For sådan kender det ene geni det andet over lang afstand. Og det fynske lune, det forlod ham jo heldigvis aldrig. Ja, Fyn er ret et herligt land. Det kan dog ingen nægte. Det er at veksle skov og mark og strand, og hjertet der er ægte. Selv navnet Fyn betyder fin, og vil så meget sige, at Fyn det er en have fin for hele Danmarks rige. Ved tanken om min fødeø forsvinder hver en smerte. Den favnes af den stolte sø og kaldes Danmarks hjerte. Her havde Freja fordom bo. Nu flyr hun disse kyster, til ellers havde øen to. Nys så jeg hendes søster. Og så han sans for børn. De skrækkelige børn, de yndige børn, de artige, de frække. Hans skarpe blik for dem, og hans dybe forståelse af deres åbenhed og sårbarhed, og deres ukunstlede indstilling til livet og døden. Mor, jeg er træt. Nu vil jeg sove. Lad mig ved dit hjerte slumre ind.
Græd dog ej, det må du først mig love, til din tåre brænder på min kind. Og koldt og ude stormen truer, men i drømme, der er alt så smukt. Og de søde englebørn, jeg skuer, når jeg har det trætte øje lugt. Mor, ser du englen ved min side? Hører du den dejlige musik? Se, han har to vinger, smukke, hvide, dem han sikkert af vor Herre fik. Grønt og gult og rødt for øjet svæver, det blomster englen udstrør. Får jeg også vinger, mens jeg lever? Eller mor? Får jeg, når jeg dør? Hvorfor trykker så du mine hænder? Hvorfor lægger du din kind til min? Den er våd, og dog som ild den brænder. Mor, jeg vil altid være din. Men så må du ikke længere sukke. Græder du, så græder jeg med dig. Og jeg er så træt, må øjet lukke. Mor, se, nu kysser englen mig. Så enkelt, så frygtelig enkelt, og lige til. Og lille Viggo, vil du ride ranke, sæt dig på mit knæ, du søde dreng. Jeg hos dig er barn, i sjæl og tanke, vi vil lege, til du skal i seng. Her hos dig jeg barnehimlen finder, glemmer alt, hvad der går hjertet ved. Lad mig kysse dine røde kinder, lad mig dog de brune øjne se. Jeg er inderligere kønnere opfordring til os alle sammen om at åbne sind og sanser, ligesom børnene gør det. Det kan vi ikke få. Og så hans dødelige forelskelser. To brune øjne, jeg nylig så, i dem mit hjem og min verden lå. Der flammede snillet og barnets fred. Jeg glemmer dem aldrig i evighed. Min tanke er et mægtigt fjeld, der over himlene går. Mit hjerte er et hav så dybt, hvor bølge mod bølge slår. Og fjellet løfter dit billede højt mod himlenes blå. Men selv du lever i hjertet, hvor dybe brændinger går. Min tankes tanke, ene du er vorten, du er mit hjertes første kærlighed. Jeg elsker dig, som ingen her på jorden. Jeg elsker dig i tid og evighed. Man har et savn, et eventyr, hvert muslingdyr, der bygger i den dybe, salte sø. Når den har skabt sin perle, må det dø. Åh, kærlighed, du blev mit hjerte givet, og perlen koster livet. Men også med lune kan han beskrive kærligheden, som i martsviolerne. Sag himlen velver så ren og klar, isblomster fryse på rudens klar. I solens flamme så smukt de stå, en yngling kommer og ser derpå. Men som han på de blomster ser, to pigeøjne derude ler. Så skønne blomster han aldrig så, to martsvioler så smukke blå. Isblomsten smelter ved kindens brand. Vor Herre hjælpe den unge mand. Og hans sans for dyr, i hist hvor vejen slår en bugt for eksempel. Katten står og krummer ryg, men forstyrres af en myg. Barsk han den med poten slår, og igen som hofmand står. Ja, når man kender katte, så er et billede. Og så er der et digt, som han har lavet sig inspirere til af øens læger. Og det hedder, hvad jeg elsker. Jeg elsker havet, når det stormer vildt. Jeg elsker det, når fladen ligger mildt, og månen spejler sig i dybets blå. Jeg elsker bjergene, jeg aldrig så.
De store floder og de dybe dale. Jeg elsker skovens grønne sommersale. Den tavse nat med al sin stjerne her og aftenrøden i sit stærke skær. Den hvide rimfrost på den nøgne gren. Men hade? Nej, jeg hader ikke en. Jeg hader kun hver bitter grusom lyst. Jeg hader syndens tanke i mit bryst. Jeg hader mysticismens pavebånd, men elsker barnet og hver barnlig ånd. Jeg elsker tanken i sin stolte gang og tonekunsten med sin længsels sang. Jeg elsker blomsten med den friske duft og fuglen i den rene, frie luft. Jeg elsker vennen højt som himlens blå og kvinden, ja, en eneste jeg så, og hun var brud. Det var jo ret en lyst. Jeg elsker denne længsel i mit bryst. Jeg elsker graven med sin dybe fred og tanken om den store evighed. Og så midt i det hele, hans ironiske, hans overlegne måde også at kunne betragte sig selv på. Se, hist på skrænten står en lang person med ansigtet så blegt som salig værter, og med en næse stor som en kanon, og øjne bittesmå som grønne ærter. Han synger noget tysk med et boher, og stirrer derpå ud i Vesterlide. Hvorfor må han vel stå så længe der? Ja, herre Gud, man kan ej alting vide. Dog er det sikkert, har jeg rigtig set, en gal, en elsker eller en poet. Og fra disse små pluk fra H.C. Andersens digte, så vil jeg med liv og sjæl forelsket dele ud af hans eventyr. Mit håb er, at mange, mange mennesker i alle aldre, af alle temperamenter må lade sig rive med, og med åbne sanser, med sind, sjæl og hjerte, og forstand rejse ud i digterens verden. Båret af hans fantasi, beriget af hans vældige indbildningskraft, hans overordentlige iagttagelsesevne, hans menneskeklogskab og hans geni.